I dag skal vi snakke om substantive flertal, og vi kan starte med de regelmæssige flertal, som vi starter med etteren. Ord, som har en entalsform, tilføjes der kun s bagefter. Vi tager et eksempel som leg, som har entalsform, bliver til legs i flertalsform. Sådan er reglen på det. Ord, som har en visselyd som s, x, z, sh, ch, som Simon siger, den lyd der, tilføjes der es på. Vi kan tage et eksempel som med glas, som bliver til glasses. Det er svært at sige, hvis der er. Det er ikke, der er tilføjet es der. Derfor tilføjes der es i den slags ord. Det tredje ord, som ender på o, tilføjes der også es, som den tidligere. For eksempel tage hero, men det står i ental og bliver til flertal, så hedder det heroes i stedet for, kan man se. Vi har nogle her også, fjerde ord, som ender på y med et konsonant inden, tilføjes der ie plus et s. Så hvis vi tager baby, som i barn, så bliver det til babies i flertal. Ja. Og den femte ord, som ender på y uden et konsonant, tilføjes der kun et s. Den boy, som er ental, bliver til boys i flertal, kun med et s på, fordi der ikke er nogen konsonant. Det er substantivets regelmæssige form. Så havde vi substantivets flertal med regelmæssige flertal før. Nu har vi en uregelmæssig, hvor det første ord, eller ord som ender på f, e, tilføjes ve plus s. Vi kan simpelthen tage calf, det bliver så lavet om til calves, hvor I kan se, at ves det bliver tilføjet, og f det bliver lavet om, når det bliver i flertal. Vi kan også tage et mere eksempel med knife, som til kniv. Det bliver til knives, hvor jeg også kan se, at den får den der uregelmæssige flertals endelse. Hvis det er ord, som danner flertal ved at man ændrer vokalen, så kommer ordet til at, for eksempel hvis vi tager man, det betyder mand, mig, så bliver det til men. Altså, i flertal, så ændrer man vokalen. Og det gør det samme, hvis man tager food, så bliver det til feed, hvor man også ændrer vokalen. Jeg vil gerne fortælle lidt om utællelige substantiver. Og det er fordi, at i engelsk der er en række utællelige substantiver, en række utællelige navneord, som på dansk er de tilsvarende på dansk tilsvarende ord, de er tællelige. Og det vil sige, at man er nødt til at lære de ord udenad. Og der er nogle regler, man kan huske på, og det man skal lære udenad. Den første er, de kan ikke få flertalsendelse. Man kan ikke sætte a eller an foran. Og man kan ikke forudsætte, at ordet kan tælles. Altså et ord, altså det derfor det hedder utællelig, fordi at det er ikke talt. Så man kan ikke sætte many, they, those, eller many, they, these, eller those foran eller midt i sætningen. Og verballedet skal være ental, når disse navneord er subjekt. Og så har jeg et par eksempler på, hvordan man kan skrive. Og først vil jeg skrive en forkert sætning, og så vil jeg rette den til en rigtig sætning. Der er en sætning, hvor de fleste danskere, de vil nok ikke kunne se, at der var noget forkert, fordi where my money, det lyder meget godt. Men den er forkert, fordi at
den står i flertal. Og lad mig nu lige verballet, det skal være ental, når de to ord er subjekt, og ordet, det er, og money, det står i ental. Og derfor skal den der også være i ental. Og derfor skal man sige, og nu kan vi se, både den her, de står i ental. Og så er sætningen rigtig. Og jeg kan bruge et andet eksempel, hvor det er lidt nemmere at se. Der er nogle eksempler, hvor det er nemt at se. Og den her. Og her kan man også som dansker jo tydeligt se, at det er forkert. Det er fordi, man kan jo sige, many of my furnitures are old, og det kan enhver, eller de fleste, der har engelsk godt se, at det er forkert. Men alligevel, man kan nemlig ikke sætte many. Og her. Så derfor sætter vi much ind i stedet for. Ligesom at man siger, at når man siger many, så er det tælleligt, så er det talt, så er ordet. Så ved man, hvor mange møbler der er. Men det der, det hedder jo utælleligt, og det vil sige, at man bruger much, fordi så ved man, at det ikke er talt op, og derfor er det utælleligt. Og den rigtige sætning vil lyde sådan her. Much of my altså, før sagde vi, many of my furniture are old, og her siger vi, much of my furniture is old, ligesom med money før. Skal det være is i stedet for are, og much i stedet for many. Og det er de utællelige substantiver. Nu vil jeg snakke om apostrof genitiv, som handler om, når der er nogle personer, der ejer noget. Og det er meget spændende. Først vil jeg lige nævne nogle punkter, som er meget godt at huske på, når man nu skal bevæge sig ud i området apostrof ejefald. Det første det er, at det omhandler altid personer og noget, de ejer. Det andet det er højerestående dyr, kæledyr. Og det er tidsangivelser. Og det kan også bruges, når det er lande, eller når det er stedbetegnende. Og så vil jeg forklare på den måde, at ord, som ikke ender på s, der skal tilføjes apostrof s. Men ord, som ender på s, tilføjes der kun apostrof. Og et eksempel på det vil jeg give her. Først vil jeg give et eksempel på ord, som ikke ender på s. Og det er for eksempel, og som I ser her, ordet kat, altså en kat, det ender jo ikke på s, men det er højerestående dyr, kæledyr, så vi kan gerne se. Altså, vi lyver ikke, når vi siger, at vi skal bruge den der. Og, som man kan se her, kat ender ikke på s, og derfor skal der apostrof s bagved. Og så et eksempel på et ord, hvor som ender på s. Mathias' glasses is dirty. Mathias' glasses is dirty. Og derfor så sætter vi apostrof uden s bagved, fordi at Mathias ender på s. Og igen kommer herover til. Det er så et eksempel på personer. Og som vi kan se her, kat, apostrof s, fordi kat ender ikke på s. Og Mathias' det bliver til Mathias apostrof uden s bagved. Og det var det, jeg havde om apostrof ejefald. Nu. Her til sidst vil vi så snakke om off-genitiv, altså også kendt som off-ejefald. Og de bruges ved ting, som er den første. Og de bruges også ved mål og mængde, og hvis man tæller et antal. Og så bruges de ved et fællesnavn, eller et enavn, f.eks. en by. Og så bruges de også ved årstider og datoer. Hvis vi tager et eksempel med ting, så kan vi tage den, som er skrevet her. The end of the house. Der ligger den væk på of. The end of the house. Ligger væk på of the house. Altså huset er blevet sat ind som en ting.
Så derfor skal det være off der, som hedder off affald. Hvis vi skal tage et eksempel med mål og mængde og antal, så har jeg lavet et her. I need 6 pounds of grain. Og der er off affald altså et antal, hvor man måler 6 pounds of grain. Altså 6 pounds off. Altså derfor skal det være off affald. Man har lavet et mål i mængde her. Nummer 3 kan vi se ved fælles navn og e-navn har jeg lavet et eksempel, hvor den siger I went to the town of York. Og det skal være off affald, fordi at York, the town of York, altså, som er et e-navn, altså den by. Ved årstider har jeg også skrevet et eksempel her. My uncle went to New York in the end of spring 2010. Altså, det omhandler årstider, og derfor the spring of, the end of spring, altså of spring 2010, altså spring, som er en årstid, og derfor er det off affald, som vi genitiv. Ja, det var så off genitiv, som var sidste emne. Tak skal I have, fordi I så med.